Hej. Jeg hedder Hans Peter. Hej Hans Peter. Du er halvvejs der. Det er bagsædet og hånden, det drejer sig om. Ja, det er det. Jo. Ja. Aha. Vi har et kiggekamera med. Du må hellere kunne Op og dokumentere. sidde sådan her. Ja, Så ned og sidder benene henover her uden at ramme instrumentbrættet. hvis hun kan Yes. løfte så Det højt. kan du garanteret. Hvis du kan det, kan du blive pilot. Du er pilot. Der skal ikke meget til mig. Vi kaster det. Jeg skal lige have det til lidt frem sådan her. Og det kommer ned der. Sådan der. Og skal jeg ned og fatte det med ned ved siden af der. Og den der der. Og den samler herover der. Har du prøvet det her før? Jeg har været op for en 12-15 år siden. Nå, Faktisk herop. er det rigtigt? Ja. Fantastisk. Og nu er du tilbage? Der ventede jeg hele dagen og fik kun lige et løft op og rundt og ned igen. Så jeg håber på en lidt længere tur i dag. Vi skal nok kunne give dig 3-5 minutter, men jo mindre fjold vi flyver, jo længere flyver vi. Ja. Så hvis det er udkig, vi vil, så kan vi nok lave en 5 minutter af det i dag, stille og roligt. Jamen det vil være dejligt. Ved du hvad? Og så slutter vi af med noget fjol. Jeg skal bare sige, at det er god nok til, så laver vi noget positivt og negativt igen. Yes. Jeg skal se, om vi kan nå det hele. Du får bare så meget som muligt ud af den. Præcis, ikke? Men vi starter med at gå op, og så er der jo Frederiksværk til højre, Ja. og Kønbyværket lige frem, ikke? Og så kommer vi rundt og kan se ind til det grimme tårn inde i Roskilde, Ja. og folk også inde i Hvidovre og så videre. Jamen så kan jeg snart se hjem. Jeg bor i Jyllinge. Så. Er det rigtigt? Ja. Fantastisk. Jeg lukker her, det bliver hurtigt varmt. Det ved ikke, vejer. Jeg ved lige på, der er vejer. For der er så sindssygt varmt derinde. Ja, skal vi gøre det? Ja. Jeg tror ikke, det har været tændt heller, nej. Den står på track 4, så... Men bare vent, for vi skal lige have vejer hen før, så der er ingen grund til at bruge batteri. Vejeren skal lige komme ud først, så skal jeg trykke hen, og så skal jeg op. Så vent, det er tændt det, til vi det gør jeg. Hedder det, vil du trykke på den der inde i taster? Ja, det skal jeg, det siger jeg. Ja. Hvad er optag til? Det er til Lorge. Nå. Du har også selv kamera. Jeg har selv en lille en med her. Den filmer bare sådan hen over hovedet på dig, Ja, hen over. det er Er det i orden? Helt fint. Det er godt. Vi har også filmet frem i andre. Ja, det så jeg. Det til i aften. Okay. Jeg synes, han skal være 39. Super. Hvor er fantastisk, det her gade her. Ja, og du ved, jeg havde mikrofonen, jeg lukkede med vilje væk, så jeg kunne høre jer deroppe. Er det rigtigt? Det var så godt. Virkelig nogle gode kommentarer. Ja, det er det. Ja. Jamen, hvor er der, altså. Ja, det er fantastisk, nogle mennesker, der bare ikke sparer sig noget, vel? Nej, det er det. Skal I trykke på den nu her? Jo, gør bare det. Det er fint. Det er dit batteri, du ved næsten mest, hvordan den kan magte. Ja, det gør godt nu. Tør. Sådan lidt forward. Ja, det er det. Det er godt nok. Er du så meget gang i butikken? Der er gang i butikken. Men ved du hvad, det er jo herligt. Det er jo typisk. Det er da smart, den der. Ja, den er ikke så stor. Ja, men altså, den filmer jo det, du kigger på. Ja, præcis. Må vi se, om der kommer noget godt ud af det. Ja, det er det. Er det din kone og datter? Nej, det er to. Det er mine døtre begge to. Det er dem, der har foræret mig turen her. Er det rigtigt? Ja, ja. Ah. Jeg har snart fødselsdag, og så kommer de og spørger, hvad jeg ønsker mig. Ja. Og så bliver det jo de sædvanlige underbukser og sokker. Ja, lige nøjagtigt. Det gider de ikke. Ja, det skal jeg da love for, han stopper lidt tidligt, hva'? Jeg tror, vi skal have sluppet bremsen lidt. Ja, det er fint. Tak for det. Sådan der. Er der nogen, der lukker for Peter? Ja. Lukker for Borgset? Jeg er da ikke begyndt at brokke mig endnu. Ja, det er det. Hale dårlig af. Godt så. Er du klar til at flyve en tur, Peter? Det er jeg i hvert fald. Godt, der må kobles med rødt sprængstykke. Tip. Er der en, der tager en tip? Zacharias!
Er der en, der tager en tip? Er der en, der tager en tip herude og hjælper til? Sådan, der var den. Det er ikke følelses. Ja. Sådan der. Så er vi klar til at flyve. Yep. Er indflyvningen fri? Hvor flyver vi? Har du lukket din siderude? Der er lukket. Godt så, for så larmer det med så meget. Så er jeg bare tændt at være åben for næsen, så får vi lidt luft ind. Yep. Så vi sveder nu, men om lidt, Ja. så bliver det bedre. Det glemmer du. Hovedet godt tilbage i nakkestøtten der, fordi Ja. så tager den imod accelerationen i stedet for halsmusklerne. Jeg gør det i hvert fald, for ellers så bliver jeg træt i nakken efter sådan en dag på kontoret. Det tror jeg gerne. Hvor højt kommer vi op, før du slipper? 320 meter. Okay. Det er det gode det her til noget. Åh, det. 50 måske, når du slipper, så trækker du den i foran. Godt sådan her. Ja. Så jeg se, der får vi lige 350 meter. Det er min bedste start i dag. Fantastisk. Sådan der. Ej, det er flot. Så er der udsigt til alverden. Så kan jeg kigge hjem. Ja, ikke? Ja, Ja, det er jo lige ned ad kysten jo. det er det, ja. Det er lige så meget vildt her. Vi kan fylde den op til at fylde andet sted. Ja. Det er super flot, det her. Ja, det. Ja, det er lækkert. Det ligger lige sådan en klassisk mølboble her, men vi hverken får noget højde, vi tager heller ikke noget. Okay. Det er lige den bløde mellemvarme, det er sådan Ja. det bedste, det bliver i dag. Nå. Det var bedre i formiddags. Ja. Så er det for varmt nu. Ja. Jamen, du går bare ind over land og fanger noget opvind, så. Ja, det er jo det. Nu er broen så op og ved igen. Jeg ved ikke, om det hjælper. Måske er der vel andet her nu. Så flytter vi bare hen over hospitalet nu. Ja. Men vi går... Jeg var ude her, og du klar til at have nogle positive gener? Jeps, jeg er klar. Sådan der. Hey, rutsjebane. Så kommer lidt fedt i maven, og... Vil du tage til? Ja, for satan. Jamen, så gør vi da bare det. Værsgo, så kommer den næste her. Ja, der er tryk på. Det er bedre end rutsjebanen. Ja, ikke? Jo. Hvad træk vi der? Der trak vi 2,5 G nok. Man kan trække 5 G, men det er der Hold ikke da op. nogen, der har gjort, fordi det er simpelthen det er for sindssygt. Det er voldsomt. Ja. Ja, det kunne godt mærkes.
Ja, ikke? Jo. Og kan vi godt ud her, laver en god lang finale her. Ja. Jeg kan godt lide ordet lang. Og det bliver altså meget mere behageligt, når man laver en lang bevægelse her. Så går der også en start dernede, inden det er perfekt tavle, så er der bagud og fyldt op. Det kunne man godt vende sig til det her. Ja, ikke? Jo. Det farlige til svæveflyet, det er, at man kan blive givet af det. Ja. 600 kroner, så får du et 6-turskort, så flyver du som elev 6 ture. Og hvis du ikke kan lide det, så er det top 600 kroner. Hvis du godt kan lide det, så abonnerer vi de 600 kroner, så der melder dig ind. Ja. Så det er en nem måde at blive fanget af det på. Ja, det kan jeg godt se. Ja, det var super. Skal vi ikke på næsen? Der! Jamen, jeg er glad for, at du lide det, Peter. Jamen, det var skide sjovt. Du fik da i hvert fald lidt mere tid, end du gjorde sidste gang, tror jeg. Ja, det gør jeg. Men tænk over det. Hvis du bor så tæt på, så er det jo... Det er jo de fleste af vores medlemmer kommer fra København. Okay. De kører så med S-tog ud, eller pendler herop. Er jeg fri her? Ja, du kan bare kravle ud her. Perfekt. Kanon. Jamen, det var godt, du kunne. Tak skal du have. Skulle det være en anden gang, det gør det. Rutsjebaneturen der, den var fantastisk. Ja, ikke? Kameraet dødt. Det var lige det sidste. Det var lige det sidste, ja. Så jeg håber, min har taget noget. Ja, ikke? Åh ja. Kan du sætte den på en fin ting? Ja. Jamen, jeg takker mange gange. Det var en fornøjelse, Peter. Det var ikke små indgang til det her. Ja. Så hvis der lige kommer nogle skud ind, så er det ikke det. Nej, han er helt deroppe, så det var ikke det forløbet. Og vi må overholde færdselsreglerne. Det er det. Og der sker jo så meget, så vi bare altid sørger for at bevæge os. Ja. Begrænsningen. Ja! Okay. Jamen, der er ikke vejer ude. Nej. Så kan vi få tværs alligevel. Ja, ja. Og han hænger helt deroppe. Og vejeren er kommet ud under dernede, så laver vi lige en indvej her.
Ja. Det er sjovt. Det var kanon. Tak.